De fleste elever elsker at arbejde projektorienteret med medier. Filmproduktion giver udfordrende arbejde til alle, hvad enten man er god til at skrive, producere billeder, bevæge sig, arbejde med farver og rum eller lave lyd. Filmlinjen Tema består af en række færdige undervisningsforløb, temaer, der er rettet mod specifikke fag i skolen. Ofte får to fag opfyldt mål ved at arbejde med et tema, så du kan overveje at arbejde tværfagligt med andre fag. Der kræves ingen særlig filmfaglig eller teknisk viden for at arbejde med filmlinjen Tema. Hvert tema bygger på en af de fire filmgrundtyper. Dokumentar, kortfilm, reklame eller voxpop. Dokumentar handler om at fremstille en interessant historie fra virkeligheden. Med kortfilm er udfordringen at røre publikum med sin egen fortælling. I reklame gælder det om at sælge et produkt eller en idé, så publikum får lyst til det. I en voxpop interviews adskillige mennesker, og deres svar klippes sammen, så de giver interessante vinkler på samme emne. Du kan på temaoversigten se, hvilken filmtype hvert tema er. Uanset filmtypen får alle elever hver sin funktion og bliver guidet gennem de mange opgaver, som arbejdet er brudt ned i. Arbejdslinjen giver overblik, og videoer med proffe og elever forklarer arbejdet nærmere. En filmfotograf er med til og står for det visuelle udtryk, når en instruktør kommer og siger, lad os lave en film. Der findes specifikke værktøjer til opgaverne, og eleverne kan løbende kommunikere om produktionen ved at uploade dokumenter og links. Det kunne for eksempel være et manuskript eller et eksempel på den visuelle stil. Der skal bruges udstyr til optagelse og redigering, men vi stiller ingen særlige krav til, om det er HD-kameraer, iPads eller smartphones. Værktøjerne guider i brugen af alle typer. Det første, du skal gøre, er at oprette dig som producent. Det er gratis og tager kun 2 minutter. Når du er logget ind, kan du nemt og hurtigt oprette nye filmproduktioner. På det første trin i oprettelsen vælger du et tema. På trin 2 indtastes filmens titel, holdets navn samt holdets fælles login og password. På trin 3 skal holdet sættes. Du kan gøre det selv eller lade eleverne fordele funktionerne mellem sig første gang de logger ind. Du skal huske på, at en stor del af arbejdet foregår ude i virkeligheden, ikke på filmlinjen Tema, som blot giver den faglige styring og viden, der skal til. Som producer har du mulighed for hele tiden at følge med i, hvor langt holdet og de enkelte elever er med arbejdet på produktionen. Du får besked, hvis holdet har uploadet dokumenter, og det er dig, der bestemmer, om den færdige produktion skal offentliggøres på filmlinjen Tema. Hvis du offentliggør en produktion, får den sin egen produktionsside på filmlinjen Tema, hvorfra eleverne kan dele filmen med venner og familie.